fedme med fedme på. Ja, det passer som Hans i Grete. Det er som skræddersyet til mig. Mamma, here I come! Vi er anonyme blærerøve. Vi er samlet her for at hjælpe og støtte hinanden til at få et godt liv. Et almindeligt liv. Ikke mere pral, ikke mere blær. I forenet flok puster vi liv i vores selvværd. Hakamari! Hu! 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 Alle mennesker elsker mig. Vi er anonyme blærerøve! Er det ret? Høj op! Ja, skæld op! Hold op! Når jeg har sagt det her, så skal vi op! Og det gør vi alle sammen! Når skal vi gå med det? Og jeg er der med, og det kan jeg sætte op op. Så gør vi det! Når jeg er... Det er der slet ikke nogen, der kan leve med længere. Nej, så bliver man bange, ikke også? Jo. Og indelukket. Ja. Og det er jo ikke godt. Jamen, der er også nogen, der forfølger os. Hvad? Eller det tror vi i hvert fald. Ej, hallo, det er der altså helt sikkert. Jamen, det er helt sikkert, ikke også? Min datter er en engel. En vaskeægte engel. Hold kæft, jeg brækkede mig i går, mand. Hold da kæft, men det rungede bare hele halen, ikke? Og så brækker man fandme igen, mand. Jeg ørlede bare ud over det hele, mand. Så du sammen med melanierne? Ja. Jamen, det kan jeg ikke. Hold. Jamen, det kan du ikke. Der er noget uernået, der tager over. Jeg står der, og det er fandme lige ved at gå galt. Det er sidste øjeblik. Baf! Kvinder for eksempel, ikke? Kvinder, de elsker at være tæt på stærke mænd, der beskytter. Det handler om at se godt ud. Ja! The rock and roll again. Du skal sgu da op i fjeset på, mand! Her har vi en tvishosterbro! Ja! Der skal der en tæsk! Jeg tror sgu også, jeg lider sgu også om kompensen til. Altså, jeg kan bare aldrig... Ej, men hey, prøv lige at høre, det er jo noget andet. Nej, det er det ikke. Jo, det er fordi, du ikke har orden i dine ting, og du er distræt, og ikke kan koncentrere dig den slags. Ikke? Altså, det her, det er sgu den ægte vej. Hvordan fanden ved I, at der findes en film om mit liv, når I ikke kender en skid til det? Det er en film! Ja. Og så kommer Ylva og Ørne frem hernede fra. De svømmer ud i det kosmiske rum og skrabser. Den gode energi fylder kæberne med god energi. Ej, det blev trods alt, det blev lige lidt for kraftigt. Vi er anonyme blærerøve! Jeg er sgu virkelig stolt af os alle sammen lige nu, drenge. Kom så, drenge. Nu er timen til ende, og fra møde vi går. Hvem kommer først til melanierne? Hvem?